Pas godt på fingrene. Se, mor. Okay, pas på fingrene. Der. Der. Skal ske der. Nelle, hvem er pakken til? Det er så meget. Ja, ved du hvem der har sendt den? Nu må du få den af. Og der står påskeæg i det. Tror du, der står påskeæg ind i? Nelle, du har fået den af farbror Morten og tante Maria. Der står London på, ikke også? Hvor er det, de bor henne? Hvor Nelle? Hvor er det, farbror bor henne? Og der. Så kan vi åbne den over, den gjort sådan her, ikke? Så kan du kigge. Det er spændende, synes mor. Nej, der tror der er et brev nede i. Ja. Er der det? Sådan en. Og sådan en. Nej, hvad er det? Hvem er det? Påskeæg. Hvem? Er det påskeæg med Hello Kitty? Mor, kan vi tage hendes næse? Ej, skal vi tage næsen en løb op? Påskeæg? Nå, kan man spise? Kan man spise det? Tror du det? Påskeæg med Hello. Kan du godt lide Hello Kitty? Jeg kan også spise det. Kan man også Kan du sige spise tak til farbror? Kan du bare sige tak til kameraet? Kan du sige tak til farbror? det? Kan vi åbne brevet? Det her. Skal vi åbne det der? Jeg tror også, der er mere nede i. Skal vi se, om der er mere nede i, Nelle? Der er mange ting nede i, skal jeg. Det tror jeg, det er noget til de voksne. Er det ikke det? Nå. Må jeg se. Jeg tror, det er voksen chokolade. Er der mere i pakken, Nelle? Der står noget. Skal vi se, hvad der står på den? Der står et navn på. Hvad står Den der? pakker den op den anden vej. Ja, Det er til Otto. det er til Otto. Den er til Otto. Ja, det er den. Ja, Otto. Tak. Er du glad for den, Otto? Og det er noget i. Er der mere nede i? Hold da op. Skal jeg hjælpe dig, skat? Ja. Øj. Kan vi gøre det der papir væk? Øj. Hold da op. Det står nede på. Er det så næle på? Det tror jeg også, der gør skæld. Hvad står der? Skal du godt? Prøv at komme her på den anden side. Så er vi pakken. Kan du læse? Hvad står der? Nelle. Nelle! Skal den lukkes? Eller skal vi åbne brevet først? Det. Påskægget først. Skal vi åbne først? Her kan du. Spise. Er der noget, man kan spise, tror du det? Det er fint, hva'? Se. Hvad er det? Chokolade. Er det chokolade? Hva? Skal vi lige åbne brevet så? Kan vi læse? Hvad farmor har skrevet? Kan du hjælpe mig åbne? Du er så god til at åbne breve. Kan du det? Det her. Kan vi ikke gemme det lidt? Nu vil vi åbne chokoladeknapperne. Så skal vi jo se, hvad der er inde i den store pakke. Kan vi ikke se, hvad der er i den store pakke? Der er så mange ting, vi er slet ikke til at finde ud af. Hva? Ja. Det er lige åbne brevet. Det kan være, der står noget. Vil du åbne pakken først? Så åbne pakken først. Kan vi tæppe der? Det er faktisk sive. Ja, man skal faktisk lige det rigtigt. Ja, godt tæt. Sådan. Sådan, så skal jeg hænge inde. Herom inde kan man også hive. Ja. Ja. Den er faktisk godt ind, hva'? Derovre. Han er også sive.
Hvad er det? Det er Dora. Hvem er det? Det er Dora. Er det Dora? Ej, tror du, det er noget med Dora i? Hvem er det? Er det Boots? Det glæder jeg lige til. Glæder du dig lige til det? Ja. Og hvem er det? Hvem er det? Er det Chico? Hvem sidder derinde i træet? Er det Hugo? Skal vi kigge på den anden side? Ja. Ved du hvad man kan? Man kan lege med det med dine Lego-klodser. Nej. Skal vi åbne den? Man kan ikke lege med den. Jo, det kan man. Det er Dora Lego-klodser. Skal du bare se. Det kan man godt. Det er ikke Dora Lego-klodser. Er det ikke? Hvad er det så? Det er bare noget blå på løg. Det er bare hvad? Det er bare med noget, man skal lege. Er det bare noget, man kan lege? Tror du ikke, man kan sætte det sammen med klodserne? Se det. Og Okay, det. vi kigger, om man kan, når man åbner det. Dem der. Godt nok, vi lukkede det. Sådan. Så kan du åbne det. Ej, jeg mangler et tape mere. Stop. Der er det sådan godt fast. Ja, den ser godt her. Så kan du åbne. Kom her om på den anden side. Sådan. Det er med blå kører. Ej, hvad er det nu? Sæt meget tæt på, hvad skal? Ja. Kan du se, hvad det er? Jeg tror, man kan hive ud her. Er det ikke på hovedet? Hvad? Ej, mange ting, hvad skal? Hvad er det ud? Skal vi hælde ud? Det vil jeg gerne. Så kan Dora danse, ja. Skal vi pakke hende ud? Og det er ud. Det er ud. Ja, vi tager alt sammen ud, ikke? Skal jeg ikke sidde herinde i pakken? Pakker Dora ud til dig. Så vi kan få Dora ud nu. Ej, det er spændende. Det er bare spændende, Stine. Har du fået dem der? Jeg tror, det kan jeg ringe til farbror Morten. Skal det ikke det? Så tager det fri. Jeg tror, det er meget, man kunne købe sådan noget herovre i England. Det var hun! Det kan hun godt lide. Ej! Hvad har hun om på ryggen? Ja, rygsæk, hun har om på ryggen. Og kortet.